Er vi oppe under? Er vi i gang eller hvad? Mm. Ja, ja. Jamen, mine herrer. Jeg finder mig. Er vi klar? Frisk direkte fra Gud. Og det er jo sur strømning. Du kan godt gå ikke med den. Ja, Hvem var det, der har sin punkt til at lægge derovre? Det er min. Nej. Jeg skal ingenting. Bare klem til. Se. der er jo hul på den. Ja. Den kom der. Nej, det er for mig krejl, der har sagt den. Den første, der skal tage syg i. Bygger du hvad, Niels? Ja. Prøv lige at snifte til den, Niels. Jeg kan sgu da godt lugte. Ja, prøv lige, du ved. Prøv lige at tage en jord. Det eneste man kan sige, det er død. Synes du det er så galt? Nej, den er god. Nej, det er ikke så. Den skulle være død i længere tid, den der. Jeg minder sgu den gang i Danmark. Ej, du skal ikke stå og komme dine klamme fingre ned i vores mad. Der sætter jeg sgu grænsen. Vi skal have det der lort op. Det var ikke lægen, du skulle drikke for helvede. Det var... Ej, det er ligesom, du begynder at brede sig. Prøv at sætte det. Prøv at lukke til den her. Altså, Ja, det spiser jeg ikke. Så du der. Ej, det er ulækkert. ja, det der låg er ikke. Har du en kniv? Nej, jeg skal have en gaffel og tage det der lort. Har du tænkt dig at stå sådan her med dig? Ja, Du gør det. Jeg venter, du gør det. Ja, du har sikkert brug for en læge. Så er der ikke en øl med ud, når du er der? Ja, Og noget filsprit og værk. Martin, tag lige.